Ibrahim og Abdul, 2 livlige brødre, leger fangelej i deres nabolagspark, da de indser, at de skal krydse den travle vej for at komme hjem. Da de nærmer sig fodgængerovergangen, tager Ibrahim, den ældre bror, ansvaret og insisterer på, at de venter på, at fodgængerlyset skifter. Abdul, fuld af energi og utålmodighed, vil straks løbe over gaden. Ibrahim beroliger Abdul og forklarer vigtigheden af sikkerhed og hvordan mange biler suser forbi uden at stoppe. Mens de venter, observerer de travlheden omkring dem. En mor med en barnevogn, en ældre mand, der langsomt går med en stok, og en gruppe børn, der også venter på at krydse. Dette øjeblik af iagttagelse giver begge drenge en større bevidsthed om deres omgivelser. Da lyset endelig bliver grønt, fører Ibrahim an og minder Abdul om at se til venstre og højre, mens de går. Midt på vejen kører en bil uventet over for rødt, hvilket tvinger dem til at stoppe. Ibrahim trækker hurtigt Abdul tilbage i sikkerhed og understreger den vigtige lektie om forsigtighed. Efter den næsten ulykke skifter lyset igen til rødt, og de når sikkert over på den anden side, lettet og stolte. Oplevelsen styrker deres bånd og giver dem en værdig respekt for færdselsregler og hinandens sikkerhed.